Vi ruller. Jamen, velkommen til MCA Outdoor. Hey, mit navn det er Bobber. Mit navn det er Hakke. Vi er to mænd, der elsker at gå på outdoor, køre motorcykel og fiske og jamen, være ude i naturen og opleve en masse spændende og sjove ting. Og vi går meget op i at teste forskellige udstyr, og samtidig går det rigtig godt, samtidig går det rigtig skidt. Det er sådan lidt med forskel. Ja, det er sådan, hvad vi lige løber ind i, kan man sige. Og vi har ikke nogen faste præferencer for, hvor vi skal være, eller hvor vi skal fiske, eller hvor vi skal køre. Sådan en som Hakke her kører på motorcykel. Jeg kan godt lide at transportere mig rundt i bil, så jeg er som regel følgebil. Når han tager motorcyklen, så har vi mulighed for noget mere udstyr. Får lige en lille varme. Ja, en lille kaffer. Ja, det er jo noget. Det kan jo noget. Det smager bare bedre. Jamen, det gør det. Det gør det. Det gør det bare. 100%. Altså, når vi laver mad over bål, og vi... ja, som I kan se her, så kører... Det er jo ikke en elkedel. Nej. Kan man ikke Ikke så meget strøm. Ikke så meget strøm, nej. Vi lever på den naturlige måde. Ja, helt igennem den naturlige måde. Vi har lavet nogle små forsøg med nogle forskellige ting, som vi også selv ser rundt omkring, med, hvor vi smelter stearin om til i nogle vatrundeller, som om de er gode til at tænde op med. Vi prøver alle mulige forskellige optændingsmetoder, og se om det er noget, der er brugbart eller ej. Den kanal her, den vil selvfølgelig også være spredt ud til et meget blandet folk, og både børn, voksen, familie. Det kan, Ja. altså... Der kommer videoer for alle Ja, det gør der. på et tidspunkt. Det gør der helt sikkert. Løbende hele tiden. Ja, det er vores... og vi kan ikke sige, hvornår at, der kommer nok ikke en fast video hver fredag eller noget som helst. Det bliver sådan... Det bliver, når vi er afsted, Ja. når vi tager vores ture. Ja, det gør Og så det. lige pludselig, så kommer der noget. Vi kan ikke svare på det. Nej. Vi lever i nuet og tager tingene, som de kommer. Det er sådan lidt det, vores hovedmål, det er jo at tage tingene lidt, som de kommer. Lige nøjagtigt. Kommer der udfordringer, prøv på at løse dem så godt man kan. Og herude, sidde ude i naturen og suge alt ind. Ja. Få den balsam ind i din sjæl. Vi alle sammen, vi trænger lidt til i den travle hverdag, ikke? Så gør vi jo meget af det også, som Bobber var inde på før, at vi tester jo rigtig mange ting af, vi ser på nettet. Og når vi gør det, så sidder vi jo også og kigger på mange af de videoer, og så lægger vi jo alle de ting sammen. Og så tager vi lige pludselig en tur, og så bliver det testet. Så bliver det testet. Det er rigtigt. Så ryger vi afsted. Så tager vi en eller anden tur. Og det er sjovt. Jeg lover jer, at det skal blive mega sjovt. Mega sjovt. grineren. Vi er, som vi er. Vi laver ikke om på noget som helst. Nej. Og det eneste, jeg kan anbefale jer, gå ind og subscribe. Altså, det er... Det er bund ærligt for hjertet. Altså, vi siger vores meninger. Der er ikke nogen reklamer, der er ikke nogen sponsorater eller noget som helst. Vi kører bare det ud af, som vi er. Færdig arbejde. Og så vil I se mange forskellige steder. Vi kommer aldrig til at dele, hvor det er henad, eller Nej. hvor vi tager hen. Nej, det Det er er vores lille hemmelighed at finde de gode spots, ja, og det hvor vi kan være. er ikke. Nogle gange får vi lov til at være det, andre gange får vi ikke lov til at være det, og så må vi finde et andet sted. Ja. Vi er der, hvor vinden blæser os ind. Lige nøjagtigt. Vi lever en uge. Nu er vi afsted, hvor det er sne, frost. Sommer. Så det begrænser nogle gange lidt også, hvor man kan komme hen, ikke garanteret. Men nu er vi landet der. Vi har haft vores første overnatning i sne. Det var jo en kæmpe oplevelse i sig selv. Det var det. Ja, der har været der er en lidt anderledes form for udfordringer, når det er sne. Ja. Men vi skal nok fortælle videre om det, når vores kanal rigtig kommer op og køre. Ja. Ikke? Men var det ikke en fin intro, eller? Det tænker jeg. Ja. Så Håber, I kan lide det. vi ses derude. Nyd det. Woo! Lev i nuet! Vask med vingerne. Følg vinden. Flyv for helvede. Ses. Ses!